Ja, hunden kan finde monsteret. Nej, der er kun én. Det er kun én, den hører til én person. Jeg tror, det er Trapper eller et eller andet, der har den. Og den kan også genopleve, hvis den bliver opgraderet, hvis, eller sådan noget, så kan den også genopleve folk. Det så jeg noget stream. Kom hun og genoplevede. Men man har et almindeligt skydevåben, og så har man sådan et laservåben-agtigt eller andet. Laservåben er til at tage pant. Ja, eller en healer. Men nogen har et laservåben. Laservåben er beregnet til at tage armoret væk fra dem, og det almindelige skydevåben er til at slå den ihjel med. Så den har, altså, den har sit liv, og så har den noget ekstra armor. Armor fjerner man med specielt våbnet, og så skyder man dem af efter. Det skader mest. En. Ja, lige præcis. Der skader du mere. Og du, og der var det. Så er der også, jeg tror det er trapperen, den her kan lave en arena-agtig ting. Så trapper du monsteret inde i et stort område, så prøver man at slå den ihjel der. Og det gælder om at slå monster ihjel, før den når til stage 3. Fordi når den er i stage 3, så kan du dog nok slå den ihjel. Så er den stort set ligeglad, fordi så slår den dig bare ihjel. Eller den skal nå, så skal den nå over smadren i en energy core. Og det gør den stort set altid stage 3, fordi den bare OP. Ja, først jagter man den, og så spiser den jo mad for at udvikle sig. Og så når den er stage 2, kan man sige, så kan den godt begynde at angribe nogle af menneskerne, hvis den er alene. Hvis nu du løber væk fra flokken eller andet, så kan den godt finde på, hvis så er det godt, god idé at angribe dig. For det er der ihjel, fordi der er jo 2 minutters respawn, hvis ikke mere eller sådan noget. Så respawn tiden langt, når et menneske dør, men du kommer ind igen. Og så er der 3 tilbage. Jamen så er chancen for at løbe ned og angribe den der energy kommer, ikke? Og så hvis de, når de kommer, så kom i kamp, ikke? Og slå dem ihjel. Så kommer en tredje ind. Så man kan få lov til at streame det. Evolve. Ja, eller hvad fanden man skal udtale, ikke? Altså. Evolve, evolve, evolution. Jeg ved ikke. Jeg ved det sgu ikke. Så jeg bare kan få lov til at streame eller Twitch, hvis det er sur. Ja, det er det, jeg tænker lidt på, at det står for. Evolution, altså evolve. Evolution. Ja, det er det jo, altså det udvikler monster, ikke? Altså. Nå, hvis du prøver at søge efter en kamp, så sker der vel eller andet. Snakker du med mig? Jeg tror, jeg lavede 42 calls uni. Giver hvad? Hvad er det? Den kan bare ikke lide dig. Og så er der sådan noget med levels, det er, hvor meget damage du gør med de forskellige, så får du åbnet i level på et tidspunkt. Gør du måske 20.000 damage eller noget, så får du mere accuracy eller noget. Synes jeg, man husker. Er jeg bort? Og hvad var det hvad? 4 GB eller sådan noget? Jeg synes, jeg har downloadet et eller andet for nylig, der ikke var særlig stort. To i slags. Der er god forbindelse. Det var der, hvad jeg downloadede. Jo, du skal bare signe op, så får du koden sådan på en eller anden tid. Det ved ikke. Det skulle det være. Ude for stream, hvad jeg har set, så er det fedt. Det kræver, altså der er 4, der skal jagte et monster.
Arbejder de fire ikke sammen, så taber du. Ja, og den kan udvikle sig i tre stages, så bliver den stærkere og stærkere og flere abilities. Åh, oh, jeg skal nok nå et prestige i dag, jeg kun det vil. Level 42. Jeg nok nå et prestige i dag, tror det er ham, der prøver at sige noget, måske. Men der var noget med, at de skulle fikse det her til i morgen. Eller niveau. Skulle de ikke fikse det i morgen, så passer det sin fil. Så jeg kan stå bare og tænke, så jeg gør den vel på et eller andet tidspunkt. Det gør den nok. Lol, det skal komme ud i februar.
Jeg har ikke kunne finde det. Jeg tror, det er først, når man joiner, man kan. Jeg tror, at joiner, så kan man så kigge.